også en kanin. Se den lille unge, kan du se den, Malou? Der, den sidder derovre. Det er sød. Hvor den nuser. Hallo, mor. Har leopardmor. Den var også sød. Nå, se det fine. Okay, Dina, sig lige, hvad den laver. Kan du se det, Malou? Se den klatre. Den lader vi bare ligge, Oscar Marius, ikke? Nå, skal den hen til sin... Ja. Se, Oscar Marius. Ja, nu kommer den. Nå, det er fine lille. Kan I se den? Nå, se Malou, den vil op til sin mor.